Jeg tager starten på Spa i det her vigtige løb for mig, og fører foran Jason, som bliver overhalet af Sonta på første omgang. Det udnytter jeg til at komme lidt væk fra dem, og jeg faktisk fører med 2,3 sekunder, før vi slutter første omgang. Der kommer vi til det knaldhurtige blanchimontsving, som man kører igennem med fuld gas i femte gear. Der er jeg uheldig ind over ujævnhederne, hvor bilen med høj hastighed og presser mod jorden, rammer jeg med bundpladen og gør, at jeg kommer ud over køben og rammer stort set frontalt ind i barrieren. Jeg får et ordentligt hug, som jeg stadigvæk har men af i dag i lort. Bilen bliver pirouetter rundt ind foran hele feltet, og det er lige præcis, hvad du ikke vil. Fordi det der blanchimontsving er blindt, og der kommer hele feltet altså branden. Jeg ved, at Sonta kommer forbi. De andre, der er nogen, de kommer både forbi mig på højre og venstre side, indtil at der er en, der faktisk sådan, som kommer flyvende op over mig. Og der kan man sige, at godt nok er man lige udgået. Godt nok ved man, at man ikke vil føre mesterskabet efter det her løb. Men på det tidspunkt, der spekulerer man mere på, om nu ikke alle biler, de lige rammer ved siden af.